GC Riber Salt er en handelsvirksomhed, som fokuserer på salg af salt til producenter og distributører. Vi har markedets bredeste produktportefølje inden for salt og tilbyder levering af produkterne til alle bofaste adresser i Danmark. Alt er selvfølgelig til konkurrencedygtige priser. Ønsker du flere informationer omkring vores produkter og ydelser, så besøg vores hjemmeside på www.gcriber-salt.dk eller kontakt os på telefon 70 108 208 og få mere specifik rådgivning, priser med mere.